Minecraft. Altså, jeg kan også prøve at trykke. Mixet og... Altså, Open Game bliver. Og hvor er det versions? Der er heller ikke noget herinde. Altså, trist. Prøv lige at gå ind. Du kan prøve at søge på Husuni og sådan noget hex. Altså, jeg har fået at vide, at der er noget, der hedder... Hvad var det? Husuni? Og Wurst. Husuni autostavet. H-U-Z-U-N-I. Tror jeg. Ja. Jeg tror, det er... Nej, H-U-Z. Bare søg efter det, så burde det komme frem, hvis du havde det. Jeg har ikke noget, der hedder Husuni. Altså, jeg ved ikke helt, hvad Husuni er. Jeg fik bare vide det noget. Hack til information. Så kan jeg prøve at vise det. Så er det meget værd. Okay, jeg lader. Jeg kan prøve at starte med at gøre sådan der. Det vil jeg gerne have på. Det var sådan her. Altså, jeg fatter dem stadig. Kom til at flyve. Det var sådan her, jeg spillede dengang jeg hoppede, så gør jeg sådan der. Så gør jeg sådan der. Jeg skulle sådan lave pil, kan I se? Man kan stadig godt. Jeg løber, og så skyder jeg sådan der. Og jeg løber og skyder sådan der. Jeg løber stadigvæk, når jeg løber. Så sådan der, jeg går. Og sådan der. Og jeg får bare ikke. Man kan sagtens skyde. Man løber ikke hurtigt af det. Men de troede åbenbart, af en eller anden grund, at jeg gjorde sådan der. Selvfølgelig kan man ikke løbe sådan her, det var heller ikke det. Jeg løb sådan her. Og så lader Agenda bløde ind. Efter, hvis jeg kigger på den, der hedder, jeg tror, han var Carlface. Jeg havde rigtig Krille 2003, men han er været dom til Krille 2. Kille 2002. Kille 2002. Det var godt nok, det er langt væk. Men jeg holdt den ikke inde sådan der. Det var ikke sådan, jeg gør. Jeg gjorde bare sådan her. Eller nej, mere sådan der. Jeg prøver at gøre det igen. Jeg lader det. Sådan der. Og sådan der. Og sådan der. Det er bare den video, jeg gerne vil vise. At det ikke kan ikke på nogen måde overhovedet. No world. What the bugger.